Nu skal vi til noget helt andet. Vi skal til en ekstraordinær generalforsamling. Normalt har vi jo faktisk kun generalforsamlinger én gang årligt. Det er der to grunde til. Der er nogle vedtægter, vi skal have kigget på. Men først og fremmest så skal vi også have valgt en politisk næstformand. Det er nemlig sådan, at vores tidligere næstformand, Jane Jeggen, hun fik et andet job, og der er nogle vedtægter, der gør, at så kan hun ikke være her. Og det skal vi, jeg skal sige mange tak til Jane. Jane har været en super god samarbejdspartner, virkelig inspirerende og meget engageret. Og så god vind til Jane. Men en af tingene, vi skal have afklaret i dag, det er jo faktisk, at vi skal have fået valgt en ny politisk næstformand. Det der omkring, der handler om vores vedtægter, det handler jo om, at vi skal være klar. Og vi skal have de kommunalpolitikere og de fagfolk, der skal vælges efter kommunalvalget den 16. november. De skal være klar, og vi skal have organisationen op at køre. Der har været visse udfordringer, kan man sige, med at kunne nå det med de vedtægter, vi havde. Og dem skal vi have kigget nærmere på, men mere om det. Jeg håber som sagt, at I har haft en rigtig god formiddag. Og jeg håber også, at den formiddag, den havde inspireret med masser af tanker. Eftermiddagen handler meget om det fulde potentiale. Det fulde potentiale, som biblioteker kan give og levere. Det ved jeg, at det leveres rigtig mange steder ude, men leveres det i tilstrækkelig stærk kraft? Leveres det med de tilstrækkelige midler? Det er noget af det, vi skal kigge på. Fra DB's side skal der ikke være tvivl om, at det fulde potentiale, som KL har lagt ud til diskussion i samtlige kommuner, er vi rigtig, rigtig glade for. Det er jo faktisk noget af det, vi har plæderet for i lang tid. Men spørgsmålet er, om vi kan nå at komme derhen på den måde, som verden er skruet sammen på i dag. Vi har en bibliotekslov, som er skabt i 90'erne. En bibliotekslov, som sætter fokus på, at vi formidler materiale. Det er ikke det fulde potentiale. Det er vigtige ting, men det er ikke det fulde potentiale. Det skal vi have en diskussion om. Jeg glæder mig også utrolig meget til, at kulturministeren kommer til stede. Det har vi haft en tradition for, at de gør med forskellige vinkler og med forskellige udgangspunkter. Joy Mogensen kommer med udgangspunktet om en national kulturpolitik, noget vi har drøftet med hende, og som vi meget gerne vil. Jeg ved, at I ude i kommunerne er gode til at lave kulturpolitikker. Tænk, hvis vi også havde en på national plan. Det er noget af det, Joy, vi skal høre hendes vinkler på. Men selvfølgelig også hele det her omkring det fulde potentiale og lovgivning og rammer. Så der er nok at tage sig til. Men det er jo en generalforsamling, en ekstraordinær en af dem. Så vi skal have valgt en dirigent. Og fra vores side, der foreslår vi Jakob Lerkes, som er vores faglige næstformand. Er der andre forslag? Og der må dem med chatten lige hjælpe mig. Det er ikke tilfældet. Jakob, vil du tage os igennem formalia her? Tusind tak skal du have, Sten. Og jeg vil gerne sige tak til alle sammen for valget. Jeg skal jo først igennem lidt af formalia her. Jeg vil gerne fastslå, at generalforsamlingen er lovligt indkaldt. Det skete per mail den 28. januar 2021. Så er vi her omkring afviklingen. Det er jo sådan, så det her det er en fuldt digital generalforsamling. Det vil sige, hvis man har kommentarer, og eller der skal være afstemninger, der bliver spurgt ud, så skal man markere i chatten. De fleste punkter plejer jo normalt at blive godkendt ved applaus, så der kan man sige, at jeg forsøger at trække lidt på de mennesker, der sidder fysisk i salen. Men det vil også være sådan, at jeg vil spørge ud under for nødvendige afstemninger eller lignende, om der er, kan man sige, så gør vi det negativt i den forstand, der er, så skal man melde, at man ikke er enig, eller man ønsker at komme med en kommentar. Skulle vi komme til en valghandling eller en afstemning, så vil det ske i et digitalt afstemningsmodul, og det vil jeg gennemgå, skulle vi komme i
den situation. Jeg vil også sige allerede nu, at skulle der være nogen, der ønsker at stille op til politisk næstformand, så må de meget gerne skrive det i chatten, sådan så vi, når vi kommer dertil, kan sørge for, at de bliver sendt ud til afstemning. Jeg gennemgår selvfølgelig reglerne for afstemning inden, sådan så alle kan være med hele vejen. Med disse ord så vil jeg sige, at vi går til punkt 2 på dagsordenen. Og punkt 2 på dagsordenen er netop valg af politisk næstformand. Og jeg ved, at der allerede er indkommet et forslag. Det er Evan Lynderup fra Venstre i Roskilde, der sidder i byrådet. Og jeg vil selvfølgelig lige give en chance til, at der er nogen, der markerer, hvis de også ønsker at stille op. Men imens, så tænker jeg, at vi går over til præsentationen af Evan. Det lyder godt. Vi afventer lige, at Evan kommer på, og eventuelle modkandidater kan bruge tiden til lige at skrive, hvis det skulle være. Ja, men tak for ordet. Da I nok ikke alle sammen kender mig, så vil jeg bare sige, at jeg har været med i politik i de sidste 26-27 år i byrådssammenhæng, og har været med i regionerne på nær en periode, lige siden de blev oprettet. Første år i byrådet, der var jeg formand for kultur- og idrætsudvalget, og efterfølgende der var jeg formand for beskæftigelse og integration. Men i hele perioden, altså lige fra kommunesammenlægninger til nu, så har jeg været med i kultur- og idrætsudvalget. Og der har jeg faktisk også været med i biblioteksforeningens sammenhæng, så jeg har siddet i repræsentantskabet i alle de år her. Og den sidste periode her, der er så blevet udpeget til at sidde i forretningsudvalget også. Så med det udgangspunkt, så synes jeg, at jeg har et godt udgangspunkt for at komme lidt tættere på maskinrummet, end det er lige i øjeblikket. Og jeg vil også sige, at nu kommer jeg fra et parti, hvor vi har gode erfaringer med, hvordan en næstformand skal agere. Det har vi forhåbentlig lært lidt af. Så jeg vil bare starte med at sige, at jeg vil gøre meget ud af at bidrage til et godt og konstruktivt samarbejde med ikke mindst Sten som formand. Og det er ham, der har taktstokken i den sammenhæng her, når man bliver valgt som næstformand. Så det vil jeg gerne bidrage til, at vi sammen kan føre den politik ud i verden, som vi har ude i livet, som I nu har besluttet, vi skal arbejde med. Samtidig vil jeg også gerne sige, at i forhold til både forretningsudvalg og forhold til repræsentantskabet, jamen der er det klart, at der er vi ansat til at skal arbejde for sagen på den måde, så vi får bibliotekerne sat på dagsordenen. Og selvfølgelig også i forhold til sekretariatet med Michelle i spidsen, der er det selvfølgelig også vigtigt, at vi har samarbejdet der. Det, der er vigtigt for mig, det er selvfølgelig, at vi får sat bibliotekerne endnu mere på dagsordenen ude i kommunerne. Nogle steder kunne man måske allerede starte med bare at få den med i kultur- og idrætsudvalget, men ellers er det sådan set en af mine kæpheste, det er, at vi får mulighed for at diskutere, hvordan vi ser bibliotekerne ude i kommunerne, og finde ud af, at de virkelig laver et kæmpe stort stykke arbejde. Jeg tror ikke, at jeg her vil gå ind på sådan det nærmere del af politikken, men håber bestemt, at vi sådan kan få biblioteket til at blive mere udadvendt. Det vil man måske påstå, det er man nogle steder, men jeg tror ikke, man er alle steder. Jeg så gerne, at vi kom ud med tasken en gang imellem ud af huset, så det er ikke nødvendigvis, man går ind på biblioteket, men man kommer på bibliotekssammenhænge. Det er en af de ting, som jeg gerne vil arbejde på i det arbejde her, jeg nu har sagt ja til at kaste mig ud i, hvis jeg får posten. Så jeg vil slutte af med en lille, synes jeg selv, i hvert fald sådan tankevækkende historie, som jeg fik, fordi jeg blev opfordret til for nogle år siden at stille op til et debatmøde ude på bogmessen i Forum. Og der kom vi til at diskutere, hvordan vi fik de sidste 20% med til at komme ind på biblioteket.
Og så sagde vi skal have lidt debat ud af det her, så sagde jeg har sådan set aldrig rigtig brugt biblioteket selv, og helt galt er det da ikke gået. Altså, jeg har drevet en gård i 22 år, og jeg er blevet bankmand og filialchef, og blev sågar også borgmester og forskellige andre ting, så helt galt kunne det da ikke være. Indtil en sindig nordjyde sagde til mig, hvis du nu har brugt biblioteket, så kan det jo være, at du er blevet statsminister. Så med det ord, så vil jeg lade det op til jer at afgøre, om jeg skal have den post her. Tak for ordet. Tak, Ivan. Jeg ved jo ikke helt, hvad der foregår ude på chatten nu, om der kommer modkandidater her. Men jeg vil sige til dig, og det har du allerede bevist, at din humor den fejler i hvert fald ingenting. Og så vil jeg også sige, at jeg har haft to venstre næstformænd, mens jeg har været formand. Og det har været en fornøjelse, begge to. Og jeg er helt sikker på, at du vil blive en fremragende næstformand. Og jeg kender jo Ivan fra vores arbejde i bestyrelsen for Biblioteksforeningen, hvor vi har arbejdet tæt sammen. Og hvor du altid er meget konstruktiv, har masser af gode idéer og er klar til at bakke op, men også sætte nogle retninger. Så jeg vil også sige, hvis det bliver tilfældet, så bliver det et... Jeg er sikker på, at vi kan lave et rigtig godt team. Helt sikkert. Jeg ved ikke, Jacob, er der andre kandidater? Jeg har siddet og kigget i chatten, og der er ikke stillet andre modkandidater. Jeg kan tværtimod se, at der er bakket op om Ivans kandidatur. Så jeg vil i virkeligheden ønske Ivan tillykke med valget. Og jeg vil trække lidt på salen og håbe, og også stå digitalt, at vi alle sammen kan give Ivan en hånd. Lad os give ham en klapsalve. Tillykke med det, Ivan. Tak for det, og tak for tilliden. Jeg skal prøve at leve godt op til den, så vi får et godt og konstruktivt samarbejde. Tak for ordet, og tak for valget. Ja, det er en fornøjelse at arbejde med dig på vegne af det faglige repræsentantskab. Jeg kan også sige, at jeg er rigtig glad for valget af dig til politisk næstformand. Tak skal du have. Selv tak. Så vil jeg gå videre til punkt 3, som jo er et forslag til vedtægtsændring. Det er sådan, at forretningsudvalget har lavet et samlet ændringsforslag til vedtægter, der skal smidiggøre foreningens valgprocedurer og give bedre tidsfrister i forhold til rekruttering til valgmøder. Det gælder i forhold til valg af faglige medlemmer af repræsentantskabet, således at der kan stemmes på op til 12 kandidater frem for kun én kandidat, som der står nu. Samt at lave om på regionale valgmøder, således at de ikke alle skal baseres i januar efter valgåret, som der står i gældende vedtægter, men i stedet i første kvartal, hvilket vil give mere tid til at rekruttere nye kandidater. Som konsekvens af dette skal der afholdes et repræsentantskabsmøde i første halvår, et i andet, i stedet for som nu, i første kvartal og fjerde kvartal. Og det her det er indstillet af forretningsudvalget. Og jeg vil lige høre, er der ønsker fra den politiske formand eller direktøren til at uddybe forslaget? Ja, jeg vil da godt lige give et par ord med. Når vi har ønsket de her ting, så er det jo også på baggrund af nogle tilbagemeldinger, vi har fået fra jer. De tilbagemeldinger har dels gået fra det politiske side, har gået på, at det har været... Når man lige er nyvalgt, så er det meget overvældende med de muligheder, der viser sig. Det har også fra sekretariatets side været en kæmpe opgave at få samlet de mulige kandidater, de mulige folk, som kunne være interesseret i det, fordi konstitueringerne har foregået allersidst i december, og vi har gerne ville have et overblik over det. Derfor har januar været en meget, meget snæver tidsramme. Så alene af den grund tror jeg, at det er meget klogt, at vi kan trække det spænd lidt videre. Og så har der været omkring den faglige afstemning et stærkt ønske om, at man havde flere muligheder for at sætte sit kryds. Fordi man vil jo typisk opleve, at der er flere kandidater, som man kan gå ind for. Og man fik nogle meget, meget små stemmetal, som gjorde... at der var en vis, ikke tilfældighed, for det selvfølgelig var det jo altid den rigtige kandidat, der blev valgt, men man kunne nok få et mere nuanceret felt, og man kunne få en mere nuanceret stemmeafgivning. Så det er baggrunden for, at vi i forretningsudvalget har ønsket det her, og jeg kan se, at Ivan han nikker. Så vi kan selvfølgelig varmt anbefale det her.
Ja. Tak for den uddybning, Sten. Og jeg vil høre derude, om det er nødvendigt at bringe det her forslag til afstemning. Det vil sige, at jeg beder jer nu om at markere i chatten, hvis I modsætter jer det her forslag. Hvis der er nogen, der modsætter sig, så bringer vi forslaget til afstemning. Og det giver vi lige et enkelt minut til, at folk kan markere med et kryds eller andet ude i chatten. Jeg har kigget i chatten, og jeg kan se, at der er ikke nogen, der har modsat sig det her forslag. Der er heller ikke indkommet nogen ændringsforslag eller kommentarer. Og derfor så vil jeg simpelthen konstatere, at de her vedtægtsændringer, de er vedtaget. Og jeg synes som så vanligt, når vi har vedtaget noget så vigtigt, så lad os give det en klapsalve. Og det er i virkeligheden sådan, så vi er ved at være igennem den ekstraordinære generalforsamling. Det er i rigtig, rigtig god tid. Der har ikke været nogen afstemninger, vi skulle beholde os til. Det var det, den ekstra tid var til. Så jeg tænker, at alle vil kunne bruge en lille pause i den her lange dag foran skærmen. Men i virkeligheden nu, så vil jeg lige jeg vil nedlægge mit hverv og overdrage ordet til formanden og bare sige tusind tak for god ro og orden på den ekstraordinære generalforsamling.